Vi kører. Victor, første dag. Velkommen til. Vi starter i folkeskolen. Hvordan oplevede du dit faglige niveau i folkeskolen? Altså, det var meget højere, men det var nok på grund af niveauet dernede, det var meget lavere jo. Ja. Det er ikke sådan lige så svære opgaver som det her. Nej. Og det var mere bare hygge der i folkeskolen egentlig. Ja. Var du god? Ja, jeg var god til de fleste fag og sådan noget. Jeg kom ikke under 4 i hvert fald i noget fag, udover fysik en gang. Nå. Ja, det er fysik. Ja. Hvordan arbejdede du med lektier og afleveringer dengang? Hvordan gjorde I det? Vi skrev ikke på papir dengang. Ja. Og det var sådan mere hårdt, fordi jeg har en dårlig håndskrift. Ja. Håndskrift, ja. Ja. Og nu afleverer jeg så computer og sådan noget, det er meget nemmere teknisk. Brugte du meget tid på lektier og afleveringer dengang? Ja. Nej, det er ikke så meget. Nej. Ja. Hvis du skulle sige noget om, hvad du sådan synes, du var god til, da du gik i folkeskolen, hvad vil det så være? Jeg vil sige, engelsk og matematik, det har altid været det øverste fag eller sådan noget der for mig. Og matematik har vi så også afleveret på computer, for det var noget problemregning og sådan noget. Ja. Okay. Hvad fik dig til at vælge en gymnasieuddannelse og HTX? Jamen, jeg tænkte på, at jeg tror godt, jeg ved, hvad jeg vil, men jeg er ikke helt sikker nu, men så kunne jeg bruge det her, fordi det åbner op for så mange ting, jo. Og det er med udfordringer, jeg har hørt, ja, det kan jeg godt allerede mærke. Ja. Ja, jeg tænkte sådan tekniske ting, eller sådan noget, jeg vil arbejde med, jeg lyst til her. Ja. Hvor stødte du på HTX, altså hvor kender du det fra? Altså, jeg har hørt nogen, der har gået på det før i familie og sådan noget, så var lærerne, dem jeg var på med skolen, du ved, de sagde også, at det nok ville være noget for mig, det her. Ja. Så tror jeg det. Ja, okay. Hvordan kan det være, at du valgte din studieretning, IT-studieretning? Det er fordi, jeg vil gerne lære sådan kommunikere med andre og sådan noget, sådan teknisk over computer og sådan noget. Ja. Og i virkeligheden selvfølgelig, og så noget med IT og sådan noget. Altså kunne finde ud af alle de ting, der er i de forskellige... Det meste af verden jo, det er jo næsten teknisk nu. Ja. Så det er jo meget IT-delen af kommunikation og IT, eller hvad? Ja. Hvordan oplevede du den her overgang fra folkeskolen til gymnasiet? Altså det var noget helt nyt der i starten og sådan noget, men når man kommer helt længere hen, hvor vi er nu, så kan man jo allerede mærke forskellen, og så vender man det så til det. Ja. Du var inde på til at starte med, at hvad skal man sige, der var ret stor forskel på niveauet. Hvis vi nu skulle have, hvad skal man sige, planlagt det efter det noget, du arbejder på, vil du så have foretrukket, at man for eksempel i, hvad ved jeg, i matematik var startet på et lidt lavere niveau, og så måske man ikke kunne komme helt så langt, eller er du godt tilfreds med, at der er sådan et stort spring fra folkeskolen og til gymnasiet? Jo, altså der er nogle fag, der faktisk ikke så meget spring hos andre, men der er 2 fag, som jeg virkelig synes, der er et højt spring for, og sådan noget, jeg synes ikke ved noget om. Ja. Det var så fysik og kemi eller sådan noget. Ja. Det er et højt spring, fordi der var jeg allerede dårlig til i forvejen. Ja. Men matematik og sådan noget, det kører, det er okay, der har vi stadig sådan noget af det samme, som vi havde før. Ja. Der var lidt større ligninger og sådan noget. Ja. Og bogstaver. Ja. Okay. Hvis man kigger på, nu valgte du så HTX. Hvornår oplever du, hvor skolen den giver dig det, du skal bruge? Altså, hvornår oplever du, får en rigtig faglighed, eller at det socialt fungerer, eller i forhold til, at du skal bruge i fremtiden osv.? Hvad for nogle ting oplever du, at her får jeg det, jeg skal bruge, og her får jeg ikke det, jeg skal bruge? Det ved jeg egentlig ikke helt. Nej. Men nej, det finder jeg vel ud af. Eller sådan noget. Jeg tænker bare at åbne op for mange ting, så kan jeg finde ud af sådan efter, hvad det er ved. Hvad med det sociale? Synes du, at skolen giver dig det socialt, som du skal bruge? Ja, det regner jeg med. Altså, det ser sådan ud indtil videre i hvert fald. Jeg får lært det sådan det meste af, hvad sådan jeg skal bruge, tror jeg. Ja, men jeg tænker også noget i forhold til kammerater og... Jo. Der er ikke så mange bier og så videre, altså. Nej, det går nok. Ja. Ja. I hvert fald venner nok. Okay. Hvad med måde at arbejde på? Fordi nu kan man sige, at nogle gange arbejder i projekter, nogle gange arbejder i små grupper. Ja. Altså, hvad foretrækker du den måde? Jeg foretrækker sådan nogle gruppeprojekter og sådan noget. Det er nemlig rigtig hyggeligt. Man lærer at arbejde sammen, og man arbejder med sine venner og sådan noget. Man får lavet det. Man kan hygge lidt i grupperne og sådan noget. Måske kan det tage overhånd nogle gange, men altså til sidst, så får man jo lavet det. Ja. Fordi så presser det jo ind. Hvornår synes du, I lærer mest? Lærer du mest af, når der er sådan lidt mere kedelig, traditionel undervisning, eller når I sidder og arbejder selv, tænker du? Det er nok mere sådan, det er som du sagde først, det der med, når vi får lært det op for klassen og sådan noget. Ja, det der, jeg synes, det lærer du måske mest af, eller hvad? Ja, sådan i starten i hvert fald. Det er nok også godt nok sådan at lave for sig selv, jo, fordi så
tænker man mere over det, og sådan noget, går mere ind på det. Ja. Vi har lavet sådan nogle små sædler her med nogle forskellige, hvad skal man sige, værdier, eller hvad man skal kalde det. For eksempel den her, læreren tager ansvar for timen, det vil sige, at læreren styrer alt, hvad der skal foregå. Her så har vi, at fagene er relevante for din fremtid. Her har vi, at der er plads til, at du selv kan tage ansvar. Her har vi høje karakterer. Her har vi højt fagligt niveau. Her har vi, at læreren bruger tid på at gennemgå tingene, indtil man ligesom er sikker på, at alle i klassen er med. Og her har vi det, man kan kalde for en spændende, engagerende undervisning med godt socialt miljø og den slags. Hvis du skal prøve ligesom at sige, hvad for nogle af de her ting, der er vigtigst for dig, og hvad for nogle af de her ting, der er mindst vigtige for dig. Kan du prøve? Jamen så de ting, jeg synes, der er vigtige, når man tager flere. Ja, bare sådan prøve at lave en rækkefølge, hvis man kan sige det. Altså det der, de her to, altså, de er gode at have sådan med som vigtigt. Underviseren bruger tid på, at alle er med, og der er en god spændende undervisning. Ja. Hvad med sådan noget som, hvad kan vi tage for en af dem? Høje karakterer. Altså karakterer er okay, altså, men det er ikke sådan det, der går helt øverst. Altså bare man kommer igennem og sådan får lært noget, altså, og så er lige meget med sådan 10-tal eller 7-tal eller sådan noget, det er stadigvæk okay for mig. Så den ligger sådan længere nede i forhold til, hvad er vigtigst for dig, kan man sige. Ja. Okay. Hvad så med, at her, hvis du tager læreren til ansvar for timen, det vil sige, at læreren er inde over at styre alle aktiviteterne og sikre sig, at de lukker computeren, når de skal, og de får lavet lektier. Det er også en af de vigtigste ting, fordi det har vi også lige haft om sådan i din tid, når vi snakker om det. Vi har computerfri uge og sådan noget. Ja. Altså nogle de har ikke sådan for meget ud af det, men der er vist flere, der har fået mere ud af det sådan i timerne, når vi gør computer. Hvordan oplever du det? Vil du gerne have, at der er meget styring, meget kontrol? Jamen, så er jeg sikker på, at jeg følger med, og så vi følger alle som det. Ja. Det er godt lige, det er bedre, tror jeg. Ja. Okay. Er det vigtigt for jer, at når du kommer ud som HTX'er, at du så synes, at vi er nogle af dem, der har det højeste faglige niveau? Betyder det meget for dig? Eller er det ikke det vigtigste for dig? Altså, det er okay, men sådan, jeg tænker ikke helt så meget over det, men jeg har jo først fået fortalt nu, at det er egentlig højeste eller sådan noget. Ja. Og det havde jeg jo ikke fundet, det vidste jeg ikke før det. Nej, så det er ikke sådan den store betydning for men dig? det er stadig fedt nok sådan. Ja. Jeg vil have det at vide jo. Ja. Okay. Men jeg klarer det. Ja. Det næste spørgsmål her, det handler lidt om skolekoden, og du forstår, hvad det er. Du får point for, hvad der ikke er lige så vigtigt længere, som det var i folkeskolen og så videre. Synes du generelt, det er let eller svært at gennemskue, hvad lærerne vil have dig til? Altså, hvad lærerne giver point for? Ja, nogle gange er det, men ja. Jo, det er noget af de meste ting, det er jo sådan, det er. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, er du med på, hvad... Okay, hvis jeg gør det og det, så ved jeg, at det kommer til at give gode point. Jo, altså, der er nogen, de giver bedre respons end andre, jo, for eksempel til, hvad man kan gøre bedre og sådan noget. Ja. Der var nogen, der, hvis man sådan hentede på en total der, så er der jo nogen, der siger helt mange fejl, så ved man jo ikke helt, hvad der er rigtigt og hvad er forkert, når man laver sin opgave og sådan noget. Nej. Ja. Så hvad vil du gerne have i sammenhæng med det? Handler det så om, at det kan godt være, at man har mange fejl, men så vil det være bedre for dig, hvis det ligesom var nogen, du fik at vide, du skulle? Ja, altså bare hvis der var nogen, der skulle koncentrere mere om, end andre fejl. Altså. Okay. Forstår du derudover, sådan, hvorfor du, nu ved jeg kender overhovedet ikke, hvad du får af karakterer, men forstår du, hvorfor du får de karakterer, du får? Ja, det forstår jeg helt klart, ja. Det er fordi, jeg sætter mig mere ind i tingene, jeg gør ind i andre, eller sådan noget, så nogle af de opgaver, jeg bare har lavet, og så nogen, der vil tage mere sammen til. Ja. Så det er på den måde, at sige, at læreren giver nogle fair nok karakterer i forhold til, hvad du også selv regner med, hvad man skal sige. Okay. Der er sådan et begreb, som vi lærere tit bruger, som måske egentlig er lidt tricky, og det er faglighed. Forstår du, hvad vi mener, hvis vi siger fagligheden i det her fag? Er du så med på, hvad tænker du, det betyder? Ja, så det er jo, hvad I forlanger eller sådan noget er, så vi får lært ud af det her, fordi fagligheden der er sådan rigtig høje i nogle af fagene. Fordi det er jo ligesom A og B niveau, så er højere faglighed på A, end der er på B. Ja. Okay. Hvornår føler du sådan, i forhold til undervisning af fag, hvornår er du mest motiveret? Hvornår synes du, det er mest spændende at gå i skole? Altså, hvad er det for nogle fag, eller hvad for nogle timer, eller hvad for en type af projekter er det? Jamen, det er jo det der, jeg siger med gruppearbejde og sådan noget, man får lov til at gå rundt og se på tingene på skolen, for eksempel nede i værkstedet og sådan noget, så arbejde sammen med sådan nogle ting der, og så hjælpe hinanden, finde på idéer sammen, og skabe et eller andet god stemning og selskab og sådan noget, og så
få lavet en hyggelig opgave eller noget. Det er det, du synes, det er sjovest at gå i skolen, når I kan lave sådan noget? Ja. Okay. Hvornår er det værst? Det er nok at lave... Det ved jeg egentlig ikke. Hvad er kedeligst? Hvad er kedeligst? Altså... Ja. Man må godt sige matematik, selvom man har selv. Og det er vi har mest matematik. Det er engelsk. Nå, det er engelsk, det er rigtigt, ja. Altså det er jeg ikke her. Ja, det jeg synes er mest kedeligt. Altså, det er jo mest fysik, men det er jo fordi, jeg aldrig har sat mig ind i det, og kunne finde ud af det. Men det er fint nok sådan nede at lave forsøg og sådan noget, så man lærer de der ting der. Men så det vi hører op i klassen, så jeg forstår ikke det meste af de ord. Okay. Så det hænger sammen med, altså når det er kedeligt, så hænger det sammen med, det fag, du synes er svært at forstå. Okay, så forstår jeg ikke det, hun taler om, og så, ja, så tænker jeg, hvad... Ja. Okay. Vi kommer lidt til med computeren, vi har været inde på det tidligere. Hvad rolle spiller den for dig i løbet af en dag? Altså både en skoledag, men også efter skoledagen. Hvor meget arbejder du på computeren, og hvad laver du på den, og så videre? Jamen, der er jeg næsten på hele tiden. Det er jo næsten det eneste, jeg laver, hvis man ikke er sammen med venner og sådan noget. Og jeg laver altså meget derpå, altså fra lektier til spil til et eller andet over nettet, videoer om et eller andet sjov. Ja. Og vinde penge og sådan noget over nettet. Ja. Så leg, underholdning, alt muligt faktisk. Ja, bare det næsten det hele sådan. Ja. Kommunikation med venner og familie og sådan noget. Ja. Hvad med i skolen? Hvor meget bruger du den på noget seriøst, i forhold til at bruge den på noget useriøst? Men jeg bruger nok mest på noget useriøst, altså noget, men jeg prøver stadig at følge med i teams, selvom jeg gør det sådan. Nogle gange så kan jeg jo tjekke. Det er jo for det meste egentlig klassen, man skriver med på Facebook, eller det er i hvert fald det, jeg gør. Ja. Det er, jeg skriver med folk, for der sidder jeg faktisk inde i klassen, og så skriver med hinanden om, hvad der sker på tavlen og sådan noget. Ja. Og så laver vi sådan noget, der laver noget i Drive, så der har vi godt sådan, nogle af os laver noget seriøst, og nogle af os laver noget useriøst på samme tid. Føler du egentlig sådan generelt, at computeren med til at give dig, mere eller mindre ud af skolen? Altså får du mere eller mindre ud af skolen? Jeg får nok mere ud af det, fordi noterer i egenhold og sådan noget, de forsvinder bare fra mig og sådan noget, og så følger jeg ikke rigtig med i det mere. Sådan, i forhold til computer, har jeg gemt det sådan et sted. Ja. Bruger I meget computeren også sådan, til at opbygge noget socialt i klassen? Altså, det fungerer meget? Ja, vi har sådan en gruppe herinde, hvor vi lægger alle mulige ting op, hvor vi hjælper hinanden og sådan noget. Ja. Hvornår slukker du computeren i en skoledag? Eller før en skoledag? Før en skoledag. Ja. Altså aften før. Sådan og det er forskelligt fra klokken 10 til 12 eller sådan noget. Ja. Det er normalt ikke over 12, sådan, så slukker jeg nok der, fordi jeg skal gå op til tiden, selvom jeg har gjort det sidste uge. Ja. Godt. Det næste, vi kommer til, det er lektier og læsning og så videre derhjemme. Hvor meget synes du, det er rimeligt, at de skal lave? Hvad mener du sådan? Hvor mange... Hvor lang tid synes du, at det er rimeligt, at jeg får lektier, man kan sige, hver dag? Altså 1-3 timer, så hvis det er fint og sådan noget. Man skal jo tænke på, at man har arbejdet og sådan noget. Ja. Og hvis det er bare sådan noget, man skal læse på sider og sådan noget, så er det vel fint. Eller lave en opgave eller et eller andet. Ja. Hvis det er sådan, man skal lave flere rapporter eller sådan noget på en weekend, så er det måske lidt sværere. Eller på en dag i hvert fald. Nu er vi arbejdet med det her, der hedder omlagt elevtid, hvor I skal sidde nogle timer her og skrive. Ja. Og tanken med det er selvfølgelig, at I skulle få hjælp af os undervejs. Oplever du, det virker, eller vil du gerne have mere af det, eller mindre af det? Det virker meget i starten for mig, eller sådan noget, men nu sådan, det ved jeg ikke sådan helt, så får man nok mere bare snakket, og så går tiden og sådan noget om det. Ja, så det er nok mere useriøst, men det hjælper i hvert fald, når man prøver at gå ind på det. Ja. Hvis man nu forestiller sig, at I i princippet gik en time med i skole hver dag, og så fik I til gengæld ikke nogen afleveringer fra derhjemme. Vil du så foretrække det? Eller kan du godt lide at man sidder derhjemme og tingene? Eller hvad? Det kan godt være, at det foretrække det, men så kommer det også til at gå ved tiderne efter skole og sådan noget. Jo. Ja, det er klart. Nu har arbejdet sådan noget, ja. Har du arbejdet siden af? Ja. Hvor meget tid bruger du på det? 4 timer hver dag, i hvert fald mindst. 4 timer hver dag? Ja. Okay. Jeg er fri klokken 8, jeg skal ned i dag. Okay. Hvor tit er det så? Er det hver dag? Det er 2-4 gange om ugen. Okay. Hvis ikke mere. Når du arbejder med lektier derhjemme, hvordan ser det så ud? Har du computeren tændt, og en kan med te ved siden af fjernsyn kører, eller musik, eller hvordan? Ja, jeg har egentlig bare computeren tændt, og så måske kombat eller et eller andet ved siden af. Og så er det bare det. Det kan godt være, at jeg snakker med nogle venner eller hører musik imens, ja. Hvor lang tid vil du sige, at du sådan kan arbejde koncentreret af gangen, hvis du sidder og laver lektier? Det er forskelligt fra fag til fag egentlig. Ja.
nogle fag, dem sætter jeg jo meget ind i, så man bare kunne skrive det færdigt og sådan noget. For eksempel engelsk, der bruger jeg faktisk sådan ikke så meget useriøs tid derpå. Nej. Det kan godt være, at jeg sidder sådan en halv time lige, hvor jeg lige måske lige tager en pause og skal tænke på ting imens, så skriver jeg en time eller sådan noget. Okay. Hvordan kan det være, at du arbejder på en måde engelsk, og måske på en anden måde i, lad os sige, matematik? Det ved jeg, koncentration i det eller sådan noget. Der ideen er med, om måske mere fascinerende at skrive mere om sådan end det andet, eller noget, som man bare gerne have det færdigt, for eksempel. Ja. Så skal også skrive det på. Ja. Godt. Hvis du selv skulle lave den perfekte skole, skolen som til dig, hvordan skulle den så se ud? Og du kan behøve beskrive det hele, men detaljer, du tænker, den der ting kunne jeg godt tænke mig at ændre på, eller det her, det skulle vi gøre mere af. Men altså, den er svær. Jeg har jo aldrig tænkt på at bygge en egen skole. Men jo, altså vi gør det jo fint, hvis vi har og sådan noget. Men nogle gange så... nogle gange så bliver man lidt sådan, ikke tør op og sige op i klassen, for eksempel, hvis der er nogen, man ikke forstår eller sådan noget, fordi der er andre, der forstår det, og så dummer man alt andet om det. Ja. Og selvom læreren så spørger, og I forstår I det eller andet, så hvis det er bare en, der siger ja, eller sådan, så går de vel videre. Ja. Så er det måske bedre sådan lige, hvis nu læreren spørger eller andet, forstår du det her, og så skal man måske sige noget af det, sådan for man forstår det. Så læreren ved, man forstår det. Okay. Så en bedre skole for dig vil altså være, hvor læreren ligesom var mere ind over ligesom at sikre eller spørge, om man havde forstået det. Ja, for det er jo ikke altid at sige op i klassen og sådan noget. Nej. Der er også nogle gange, jeg heller ikke siger sådan noget. Ja. Godt. Okay. Er der andet, du lige kom i tanke om, at nu har du ligesom fornemmet, hvad det er for nogle spørgsmål, det var. Er der nogle ting, som du tænker, det kunne jeg egentlig godt tænke mig lige at få med nu her? Mere gruppearbejde. Mere gruppearbejde? Ja, det synes jeg i hvert fald, det er hyggeligt, når jeg har fået. Ja. Men jeg synes også sådan, det behøver ikke være hele tiden de samme grupper selvfølgelig, men hvis man skal lave sådan nogle grupper, så skal man jo sikre sig, at de godt kan arbejde sammen og sådan noget. Ja. For eksempel kan der være nogen, som der ikke er sådan vilde med at være i gruppe sammen og sådan noget. Så hvis de gør det, så er det ikke så godt. Hvordan sikrer man sig, at det er nogle grupper, der fungerer? Er det, når I selv får lov at vælge? Eller altså det kan vi godt, ja, men og sådan... Jeg ved ikke, det er nok bare sådan, at man selv vælger. Men det er okay at lære det, så nogle gange vælger sådan, når man skal have sådan noget. Så kan man måske komme op og sige, at det er ikke så godt, at de arbejder sammen eller andet. Men det er ikke mere eleverne, måske der skal sikre sig på det. Altså, I selv har ansvar for det? Ja, vi har selv ansvar for det. Okay. Godt. Okay. Victor, tak for hjælpen. Ja, mange tak for hjælpen. Håber ikke, at du føler det store overgreb. Jo, det er fuldt stort overgreb. Godt. Tak skal du. Ja. Vi prøver at finde en ny en. Ja, skal jeg bare op i klassen igen så? Ja, det må du gerne. Det er jo, tak for i dag. Ja, tak.